Spørgsmål. Statsministeren svarede ikke. Ja, jeg fik stadigvæk ikke svar. Og derfor spørger jeg så bare lige for tredje gang. Hvad vi skulle prøve at indføre en ny slags spørgetime. Fordi det går, som det plejer, nemlig at statsministeren nægter at svare. Statsministeren har en ubændig lyst til at spørge os andre om noget. Hvad mener statsministeren? Men det er os, der spørger, og det er statsministeren, der skal svare. Hele konceptet bag det her er jo spørgsmål til statsministeren, og jeg vil meget gerne bringe mig selv i en position, hvor jeg kan svare på spørgsmålet. Fordi det er jo rigtigt, det er jo en spørgetime. Der er en, der spørger, og en, der svarer. Altså, der står ikke noget som helst i forretningsordenen om svar. Var det et svar? Der står kun, det er en spørgetime. Der bliver overhovedet ikke svaret. Statsministeren vil ikke svare. Ikke et svar på det eneste spørgsmål. Ikke et svar på det eneste af de stillede spørgsmål. Ikke et svar på nogle af de spørgsmål, man har stillet dig. Vi har stillet dig et spørgsmål, men sjovt nok har du heller ikke svaret på det. Men Helle Thorning, hvordan kan det være, at 71% af den danske befolkning går ind for aktiv dødshjælp, og det så ikke er lovligt? Er det demokrati?